Halløj, og velkommen til. I dag der er simpelthen High Explosives, og det er squats. Men jeg spiller et duo med Billy, og det er et lidt mærkeligt game mode. Det er som om, de har sat det ind uden rigtig at teste, siden det er der sidst. Fordi helikopter er der. Der er altid et eller andet hold, der sidder i en helikopter til sidst. Og som bare står og skyder ned på en. Man kan ikke rigtig nå det, men når man har en bue, men der har man ikke så mange skud til. Ja, de skulle ikke være der, men det er de. Og så er næsten ingen healing, man får ikke særlig mange mats. Altså, det er sjovt nok game mode, men det var sjovt dengang, der var jetpacks. Og så man sådan kunne flyve fra lidt det hele. Det var lidt mere tilfældigt. Det er voldsomt lige nu, det er det altså. Men vi spiller det alligevel, og det gik udmærket. Jeg trækker kun mig selv luften en enkelt gang, tror jeg. Det var sådan en helikopter. Så, ja. Men ja, I får nogle klip til det her. Jeg vil også sige, abonner gerne og like videoen. Jeg vil også gerne tjekke Billy ud. Link til hende er nede i beskrivelsen. Nu starter vi. Du skal så være i dag. Der er en på, fordi det er High Explosives, det er kaboom kaboom. Hej, eller har hende her. Men er der et andet Explosives skin? Du har en anden style til hende her. Åh, okay. Quad launcher. Grøn RPG. Ja, quad launcher. Åh, den er god. Ja, den er... Åh, den var OP. Ja, og rigtig, rigtig OP. Please se, man får flere master, man farmer også. Åh, oh, der er også dynamite. Ja, det er så lidt lort, men ja, ja, det... Ej, det var sjovt. Ja, der er det. Ja, jeg kunne lide. Og impulses. Den er kisten. Nu jeg kun lort. Hvorfor kan jeg ikke åbne? Den er kisten, bugger. Nå. Ej, det gør min fryser også. Nå. Jeg er kind of klar, tror jeg. Okay, ja. Hov, de er lige på vej. Jeg synes ikke, det er sjovt, det her med. Jeg har ramt den ene. Jeg har nokket en. Nice. Hvor den anden henne? Han er længere bagud. Han er død. Okay, quad, det er 100% den næste mand. Ja, den er strong. Den skal jeg have. Jeg har 300 mats lige nu, men det rækker ikke så meget mod 200 rockets, så. Jeg har jo en 250 mats. Prøv lige at sætte nogle crash pads med. Jeg har dog ikke noget healing på mig lige nu, men jeg havde godt en mini. Minis. Ja. Jeg tror heller ikke... Altså, jeg tror ikke rigtig healing gør så meget. Nej, det er mest bare for, når man er færdig med fight. Ja, nemlig. Jeg har ikke tid til at nå. Nej, nemlig. Og gøre det en fight. En gang jeg så, der var High Explosives, overvejede jeg lavede det værste pun nogensinde. Og så tage et high skin på og kalde det High Explosives. Ja, åh, oh, der er en grappler. Den vil jeg have. Hvad er en proximity, den har vi ikke set endnu. Den burde også være her. Den burde være her. Vent, der er nogen, der lige under mig. Inde i huset, inde i busken. Nej. Jo, i busken, ja. Det er kaldet. Ja, en bue. Busk. Ja, godt bue. Er den med? Okay. Hvis du vil have. Det vil jeg gerne. Har du shotgun-skud? Havde du nogle af dem? Shotgun-skud? Ja, der er ikke så mange, men... Jamen, det er da også den eneste våben, der bruger det jo. Men så kan du få flere, eller hvad? Jo, hvis jeg finder en anden bruge. Fordi de er ikke armorboxes. Så derfor er den simpelthen sparer lidt på. Det ikke... Jeg tænkte lige, at det var... Der er en, der har buen herinde. Jeg har bare spændt buen. Der er en bedre med. Der kommer flere, så skal vi sende dig en skjold til mig. Okay. Nå, okay. Han ramte også mig. De dobbelte forgivet mig. Jamen, der er flere. Kommer ind. Han kommer lige. Der. Fuck! Jeg nåede ikke lukket. Fuck! Okay, godt. Jeg ved ikke lige, hvad man skal holde af healing, fordi man er sådan lidt... Ja, det ved jeg da heller ikke. Nej. Fordi, hvor meget... Okay, en RPG... skader jo meget, ikke også? Man skal næsten have fuld liv for det. Ja. Yeah. Mange gange kommer jeg ikke til at dræbe mig selv i det her. Det her. Altså, det er 0 indtil videre. Hvis den 21. der kommer biler. 21. Uh-huh. Men da jeg er på ferie, så... Hej, kada! Ja, det er jo irriterende. Så må jeg spille med mobil dig. den er op, den her... Den virker heller ikke, den der... hvad hedder sådan en? Mm. Armorbox! Den virker heller ikke. Okay, så der er en masse ting her, der ikke virker. Åbenbart. Ja, eller andet ser kun. Han er pænt for at komme. Nej, det var han ikke engang. Hvordan er han ikke død? Ja, så lidt tænker jeg sammen. Ja. Han behøver mig ikke ramme nummer 2. Fuck. Jeg ved en, den der. Han er sniped. Okay, godt. Okay, en helikopter. Det er jo åndssvagt, de er her. De var værd drømme. De er jo mega strong. Fordi det er voldsvært at ramme en, men jeg har selvfølgelig en bue. Og de, hvis de flyver helt op. Ja, nemlig. Det er svært at skyde den ned. Der er en, der ligger derovre. Så er der nogen bag os. Ja, op ikke. Skal vi se nogen til lige nu? Ja,
Det har jeg ikke lige match til. Det er lige... ja. Så en helikopter, det er det, vi skal. Jeg tror, det er en rigtig god idé. Ja, så en helikopter og en bue. Ja, jeg tror, det er en god... Han rammer rigtig dårligt, men den går ikke over, okay. Jeg synes, jeg rammer med den. Ja, yeah, true. Hvorfor har han ikke andet, han kan bruge? Han lægger alt muligt. Ja, jeg lægger alt muligt. Han får lige her en bue siden af ham. Den anden rammer heller ingenting. Ja, det er en ægget faktisk. Hvorfor kunne han ikke have fightet mod mig? Okay, der er kun C4 i den her. Kun en grappler. Okay, der er bare nogle chests, der kun har én ting i. Det er jo meget fedt. Ham den, men jeg fik ikke. Nej, jeg dør. Jeg fik hende. Nice. Der er derovre. Jeg blev lige nede. Nej. Ej, det er ikke nemt. Nej, det er godt nok ikke. Det er derfor, jeg begynder at redeploy lige pludselig. Det gjorde alle. Det gjorde de andre. Er der... what? Okay. Det er jo nice nok, faktisk. Det er godt, jeg ved det nu, fordi inden jeg dør af fall damage, bare lige sådan, jeg er klar over, at man bare lige trykker mellemrum. Man så. Jeg prøver også bare på din skærm, der trykker mellemrum, tænker jeg. Oh, hvor hot drop er vi hen? Vi tager Pleasant. Hæftigt hot drop. Det er faktisk hele... jeg vil sige 0. Gider godt. Ja. Ej, hvorfor dør han ikke? Ej, jeg dør. Hej. Han skal sgu da ikke klinge, men han er død. Dommer, det ramte det der. Han er død. Jeg prøver at ramme ham med klingers. Det er ligesom, de kunne ikke sidde fast på en, mens de var i vand. Jeg kan ikke holde flere rockets. Okay, så 120, det er limited. 120? 120. Okay. Der kommer en helikopter. Hvor var den i på den nu? Ej. Ja, jeg kan finde rampen. Der er ikke nogen match. Jeg kan ramme 80. Ja, der er ikke nogen match. Nothing. Okay, crash pads er mega gode i det her. Sådan en hvid. Crash pads er virkelig, virkelig, virkelig gode. Det er sådan en flærgørn endnu. Det har jeg faktisk forestillet mig, at der vil være her. Jeg ved godt, det er ikke explodes, men det er jo stadig med ild at gøre. Ja. Det rammer mig, det der. Nå, der er den ene. Nice. Han død. Okay, det er godt, du lige... Ja, jeg... Hold krøtter, mand. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Nå, men det virker, så det er fint. Jeg skal bare skyde sådan noget. Så med fisk fra fiskehuller, kan man det? Der er ikke nogen fiskesting. Nej, det er sjovt. Det var et fedt drop. Det er jeg rigtig glad for at vente på. Der er jo absolut en nul healing, så det er fedt. Det er heller ikke. Nå. Der er ingen mere, der kommer landende. Hvorhenne? Først er lige. Over øst. Rammer. Okay. Hop, jeg fik en. Han er ved siden af. Hvorfor kunne jeg ikke bygge der? Hallo? Nej, det er for min mus. Jeg glæder mig til at få min nye mus. Ja. Ja, den er, der er vi lidt fucked. Nej, vi er ikke. Prøv at se, om du kan. Jeg tror, de skyder på ham den anden. Ham fik jeg ikke. Okay. Han skyder. Fuck! Jeg vil bygge en væg, fordi min mus, den gad ikke klik. Jamen, der har vi selv den, men den er ikke kommet endnu. Sådan, ikke? This is a lit. Nej, nu synes jeg, at jeg kan bruge den. Åh. Oh. Ej, stop med hopteren der. Sådan. Ej, det var kodisk. Man skal ikke lige spawn fight, for der er ikke nogen, der har plads til at spawn fight. Nej. Og alle har bare 6 af de der. Og det er umuligt, man kan ramme en, der hopper helt. Nej, det kan man nemlig ikke. Traps? Det er langt siden, jeg ser sådan nogen. Må jeg få noget heartbreak jern måske? Der er kun 200 mats i. Af hver. What? Der er ikke 350, som du plejer. Jeg må lige få lidt. Jeg har ikke sådan en vanvittig meget, men... Nå, jeg ved ikke, men...
Det var, jeg har masser af træ, men jeg bare kan lade dig. Nå, ja. Strong. Hvorfor er der mindre match i det her i lagmand? Det giver jo ingen mening. De er jo nok bare tænkt, de synes det er sjovere, hvis det er. Det er bare... Total kaos, ja. Ja. Fuck, de bliver slagtet. Hey, jo. Åh, de må jeg godt skyde. Åh, yes. Nate her. Den lander lige på mig. Den solo. Nej, den ikke. Det er ikke den. Au, han pikker ikke så meget. Han er low for dem af. Han er grappler. Ja, yeah, det er jo fedt, at der kommer en... Ja, fokus lige dem der. Det er vi godt, jeg er her. Fuck. Det er en helikopter igen. Hvor har jeg lige den der? Kom igen! Ah, se det igen! Fucking helikopter! Hvor er den død? Wait. Åh, den der. Også lige til. Er den nakket 2? Ah. Er der en oven på dig? Det er ham der. Okay. Nej, her bliver crash pads, det derfor. Ah, det er jo heldigt. Ja, yeah. Hverken flere match eller crash pads. Altså, hvordan fanden kan jeg ikke få den bue? Det forstår du, hvordan jeg kan ikke. Fordi den er gravet ned. Nej, det var nærmest ikke. Okay, der er hun 25 spillere tilbage. What the fuck? Vi vil bare gerne have en bue. Ja. Åh, min stemme den fucker hele dag. Ja. Der var en bue. Der er en helikopter op i et træ, hvis vi... Nej, hvad? En ramt 100. Hov. Jeg fik den! Nå, du ham. Kom, kom, kom. Jeg vil med. Jeg ved ikke, hvordan den var sådan der, men... Jeg tror ikke, de får ham op. Jeg nokkede ramt 100. Okay, jeg tager du lige... Ja. Var der ikke nogen derinde? Kan du blive... Nej. Ramte ham på siden. Knockede ham. Nice. Han døde fall damage. Bedre? Okay. Hej, get hit. Det er også lige get hit det der, det er også lidt uheldigt. Jeg ramte måske mig. Jeg sidder fast i træet. Jeg skal på med at bruge alt muligt andet end en bue. Ja. Vi ved ikke, jeg ligger nok der. Det er et high action game. Ja. Jeg laver lige Harry Potter og alt muligt. Harry Potter? Ja, han bor under trappen. Nå. Selvom du faktisk ikke er under trappen lige nu, så. De er jo siden af dig, ikke? Hey! Du var jeg på? Jeg sad lige på min mobil. Hvorfor kigger de også der? Det ved jeg sgu da heller ikke. What the fuck? Oh my god. Nå, okay, fair nok. Sgu da ikke lige regne på, at de så mig. Nej. Jeg kan lige sætte på min mobil. What the fuck? Det er jo som de der store armorbokse, så de bare ikke virker. Jeg ved ikke, der er godt nok mange ting, de har smidt ind, som ikke virker. Ja. Yeah. Alt det, der giver en eller anden form for healing ud over kister. Ja. Yeah. Og så med bål, de virker sikkert heller ikke. Det står bare ikke helt ofte på fjernet, så. Ja, det står heller ikke. Så jeg kan lige se, om bålet virker. Det gør det faktisk. Wow. Det havde jeg ikke regnet med. I can get live in this. Jo. Åbenbart. Der er nogen i en boden, tror jeg. Ja. Yeah. Jeg havde et squat med det svære om den der. Og jeg kan ramme dem alle. Kan du komme lidt tættere på? Ramt nok en. Nice. Nok en, ja. Okay, så vi kun to på den der? Ja. Har I nogen skud til mig?
Hov, hvor var det henne? Nå, men det der er et skud. Ja. Skal jeg flyve lidt egentlig? Der er en helikopter mere. Jeg har lyst til at gå over og smadre, sådan ikke en anden får den. Det kan du gøre, mens jeg er farmer. Okay. Jeg stjæler lige deres... Ja, der er nogle... De vil bare ansætte deres helikopter igen, jeg stjæler den. Det kan jeg godt lide. Mhm. Det er Grand Theft Auto, det her. Go, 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 go! Og det var ham der, der slag af før. Okay, ham den. Ah, åh, nej. Væk. We tweet. Det rammer ret fucking nemt, piloten. Ja, okay. Der var det bare. Fuck, det var en helikopter. Helikopter tager det hele, what the hell? Ja. Det har jeg ikke liv til. Fordi din mark er totalt lav på ting, men det er ikke, du går efter det fucking... Ja, det er det. Hvad med noget healing til din lille ven? Jamen, jeg kigger også, om der er noget healing, du. Please, healing. Suicider. Der er 5 crash pads i. Fedt! Lad jeg parkere min helikopter herude, og så løber lige ind. Okay. Kom on board. Der. Nej, det kan vi ikke. Nej, det kan vi ikke. Jo, jeg kan tænde det igen. Har du så mange mats? Ja. Jeg skal lige helikopteren lidt, det mener jeg. Ja, der. Hold op, der er blevet. Hvad er det? Jeg prøver lige at tage det ud længere. Tror ikke, de salg mig liv. Nej, det tror jeg ikke. Det er nok den ene. Han sidder på vingen. Jamen, han bare... Han tog styringen. Hov, det var ikke meningen. Jeg har bare lige en mini. Nej, det er tre der, fuck! Han rammer det ikke. Han dog. Jeg lutter ham det. Er han shotgun skud? Et skud, okay. Han er bygget. Han rammer. Han er ned. Så er der en til derinde. Skal vi lige prøve at gå af? Nej, der kommer lige noget skud efter os. Han er nede foran os. Hvor er det? Jeg ved ikke, hvordan det er, det her. Han har gået af? Helikopteren ikke der, ikke? Hav, det ramte mig. Det er divet, hvad jeg bruger helikopteren. Det gider jeg ikke langt med det. Jeg har nok den ene. Okay, det leger vi videre. Jeg ramte den anden 100. Han snakkede mig. Han har 100 HP om det. Ja, det er skide godt. Ja, der er en tilbage. Ikke sej. Okay, sej. Ja, det er en joke. Og det er ham her. Amen. Oh. Altså, helikopter, det er umiddelbart vejen frem. Jo, men det var bare lidt kedeligt. Det er 100%. Ikke en skid. 100%. Det er derfor, de burde ikke rigtig være der. Jeg tror, det er meget sjovt game mode uden.